blev hun lidt i tvivl. Og der er noget af det milde, hun skal lære at gøre, når der er noget, hun bliver i tvivl om, eller nervøs ved, eller... Ja, hun kan lige kigge op på mig. Og så kan jeg ligesom fortælle hende, hvordan hun skal forholde sig. Kom så! Ja, kom så! Sådan det, ja. Du kan jo godt. Ja, du kan jo godt. Ja, kom! Og jeg går selvfølgelig langt ude fra hækken for at få succes, for ellers så vil han jo blive tiltrukket af duftene.